I Danmark er julen en travl tid. Vi render rundt mellem forskellige arrangementer, indkøb, familiebesøg, men allerofte glemmer vi noget. Hvorfor holder vi jul? For cirka 3 år siden, der tog vi initiativ i Living Village til i et samarbejde med en lille landsby i Vestafrika i Guinea, en landsby, der hedder Kinabakoo, at skabe rammerne for, at de kunne bygge sig et hospital. Hvorfor holder vi jul? Hvorfor vader vi rundt i proppede butikscentre og stresser rundt til alle mulige arrangementer? Det, der var fantastisk ved projektet, det var, at energien og virkelysten, den kom fra dem selv. De var dem, der byggede det. De skabte arbejdspladser i landsbyen. Og det var en stor fornøjelse at være med til at se tingene vokse. Vi holder jul for at finde sammen som mennesker. For at vise, at vi elsker dem, for at give og sprede glæde. Derfor har vi hos Emma Skåning & Company valgt at donere 25% af vores juleoverskud til Living Village projekt i Guinea. I dag, 3 år efter, så kan man se, at der har været ansat læger, der har været ansat sygeplejersker. Og det, der er helt fantastisk for området, det er, at børnedødeligheden er faldet fra 25 til 15%. Og det gælder altså for børn og kvinder i før, under og efter fødsel. Og det er et fantastisk resultat. Og derfor er det skønt at have sådan et projekt, hvor at tingene går fra menneske til menneske og helt uden mellemting. Og den hjertekraft, som de lægger i det, i deres engagement, det er så inspirerende for os andre hjemme, så vi har lyst til at fortsætte med at støtte det arbejde. Til det har vi brug for hjælp. Emma, jeg har lyst til at sige til dig, tak for engagementet, og tak for det støtte, og tak til folk derude. Der er rigtig brug for den her hjælp, så initiativet er fantastisk. Tak skal du have. Ja. Tak.